Jeg begyndte at lave musik, eller jeg begyndte til blokfløjte back in the days. Da jeg gik i 3. klasse, eller nej, det var 1. klasse, tror jeg. Ja. Så der kan man sige, at jeg begyndte måske ikke at lave musik, men jeg begyndte at spille musik. Og så kan man sige, at så var jeg igennem en klarinet og sådan noget, men så begyndte jeg at spille guitar, da jeg var lige omkring min 13 års fødselsdag. Så jeg tror, det første, jeg spillede på en guitar, var egentlig bare mit eget riff. Og så spillede jeg med tommelfingeren her, så. Okay, ikke mere. Hvad er det engang? Som producer er det godt at have sådan et stort bibliotek i hovedet af lyde, som man ligesom kan forestille sig, og hele tiden udvide det. Det er også det, jeg sådan arbejder med, ikke? Og sådan at få en ny idé til, hvordan man optager guitar.